Ano yung mangga ba yan? Yan, ito na, okay na lang. Class lady. Ay, wala. Ay, wala. Ay, wala. Ay, wala. Mangga class lady. Everything is mixed. That's the Filipino way. Ano ka rin? Ako hindi ko ano. Hindi. Hindi mo pa naman yan. Ayan ba dito? Ha? Yes, ma'am. Ay, yes, ma'am. Tama-tama lahat ang bigyan. Sure, no. Thank you. Dina, Dina. Thank you very much. Dapat pala mag-hug ako. Charlotte. Social. Social si Batis. May kasama nga to. Pabango. Ano ba yung Batis? Wonderful. Ito. Ano ba yung Batis? Anong Batis? Ah, Batis expression lunch. Wala yung Batis. Akala ko belt. Social. Yan. Yan makagamit mo kasi. Puro ba? Bakit? Oo. Kaya lang. Sabi ha? Salamat sa inyong lahat. At ano, dapat ko ba tayo mag-iyakan? Sa totoo lang, hindi ko inaasahan yung ganito ba. Kasi eh, kaya ayaw ko sasabihin yung birthday ko kasi... Hindi, kailangan mo mag-celebrate. Mahiya ba ako ng... Sa edad mo? Ay, hindi pa ako mahiya sa edad ko. Manganganak pa nga ako. Yeah.
fruits, please. Hi Jen. Because we make new plate today. A little bit plate more formally, no? You do him hoo hoo. Ah, they have it. Take hand out and he has it. Yeah. Nej, den skal ikke komme ind i øret. Det er fint. Ja, det var fint. Du, do you know, when we sleep, no, not when we sleep, look, you know, every time when Jen go to bed. Yeah, that's true. Baby, he wake up say, good night, pa, good night, pa. That's right. The same, he lick alone, you know, he sleep alone. Snakke. I look TV again, he go to bed. He, oh. I say, oh, this one. Just wait until 2 years to say, good night, pa. You must say, before I take him go to bed, I say, good night every day. Yeah. But he wake up every day the same. You have to see a picture? Yeah. Really? So okay, no problem. Up, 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 do. A ding, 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 ding.
totally Christmas ko. Diba? Mula kayo ka rin. Mga fair ang unis kong King Turkey P.A. Diba? Diba? Så skal du også se, hvem der spilder på gulvet. Fortæl jer, alle jer børn, at jeg har haft ondt i maven de sidste par dage. For jeg har været så spændt på at se jer alle sammen. Men det er ikke kun mig, der har ondt i maven. Det har jeres lærer også. Vi har tænkt, hvordan er det nu, børnene ser ud? Jeg bor et stykke herfra, så da jeg ikke kan være hernede hele dagen, så har jeg nogle af lærerne til at hjælpe mig med at bestemme. Så det bestemmer altså også for mig. Hvem er meget bestemmer? Jeg bestemmer over alle blyanterne. Alle blyanterne på hele skolen. Alle viskelæderne. Alle bøgerne. Alt kridten. Tavlerne. Stolene. Det er mit alt sammen. Jeg kan godt fortælle jer, at når jeg er her lige stykke tid, så tager jeres lærer jer med op og besøger ham. Og så får jeg lov. Kun de søde selvfølgelig. Og det er I alt sammen. Så kommer jeg op, og så får jeg lov til at sige pengeskabet om. Det er ordentlig. Og det er sådan nogle døre der i. Og det er en, der ligger der muljarder. Og jeg har taget... Jeg har ikke nøglen med. Men det får jeg sige nok. Den er så lang. For så tyk er døren for at komme ind. Og derinde, der er de bare til at eje de børn sammen med jer. Der er nogle praktiske arrangementer, der skal foregå. Først så skal jeres børn, vores nye elever, de skal ind i rummene, ind i klasserne, ind til deres klasselærer, og der er ikke ingen sådan en 10 minutter placerer. Så kommer jeg ind og henter jer, så går vi op på gangen, og så snakker vi sammen. Jeg fortæller noget til jer. De er jer, der var her lige før sommerferien, hvor I så, at I gik i sort bælte. Det var sgu en dårlig aften. Jeg gik sukkerkold, hvor det ene, der sagde, at det var cykeløb, så er jeg dårlig bælte i dag. Men altså, der var det her lidt hårdt tidspunkt i skoleåret, og der knokler man. Og der er 107 voksne, 770 elever, 2.000 forældre og masser af andre, der skal tænke. Her har vi Dorte. Hej Miguel. Og jeg har tandlægen. De kommer ned i dag. Sådan. Er de kan lære dem at kende? Nå, jeg måske. Det er sundhedsplejen. Ja. Hva? Kan jeg høre, jeg er spændt? Jeg har lidt ondt i maven. Hva? Sundhedsplejen. Det er til jer forældre. Hvis der er noget, jeg bekymrer om ting og sager, så er det dog. Og tandlægen sætter op. Det er år. Ja. Nu så er det for det mening, at jeres far og mor skulle ned og snakke ude. Men inden de får lov til at gå, fordi jeg vil jo gerne have lov til at snakke med jer lige bagved. Og de kommer tilbage til jer igen. Men jeg vil lige sige nogle praktiske ting til jer. Når I nu kommer tilbage, så ligger der altså nogle sedler over på køkkenbordet derovre, som I skal have. Den her blandt andet, der står noget om det første.
Og så viser det sig, at der skal I slet ikke være. Det er at komme i skole. Hvem får de som kammerater? Hvem får de som voksen person, som lærer? Ja, det ved I. Men hvordan er klassen? Det ved I. Der vil ske mange ting. Og i fællesskab skal vi sørge for at gøre den tid, de er her på skolen, så god som muligt. En ting er vigtigt at slå fast, det er, det skal være sjovt. Thank you.
taon na lang may ugdama ko. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Nej, det sagde så min mand rette lige. Jeg står over for fuldendelsen af denne brobygning. Kan vi ikke andet end beundre? Thank you.
Flikke? Yes. And one of these? Yes. Thank you.
It's very cold. Det vil vist. Hvad er fedtmule, han siger? Nej, jeg kan bedre lidt sige som en skruetræk efter. Næh, Mølle, den går sgu ikke, den der. Nej, men jeg prøver da. Du kan se, nu bliver der jo filmstar, du. Nå, ja. Skal vi sende ind til TV2? Nej, hvad er det? Tre unger, Svend og så en pige her. Nej, det hedder Hit med videoen. Nå, ja. Der er sgu nok 10.000 venner. Så skal der kraftigt, så skal der sidde med en strikpind, og så strikke det der spaghetti der. ja, det. Kan vi ikke gå? Hvorfor? Er der ikke mere slik? Okay. Slet ikke spise kagemanden. Hvor meget skal du have? Lidt mere. Sådan. Der spiste du det først. Nå. Jo, det var den der. Au.
Sådan, jo. Anna. Så må du puste dem. Igen. Sådan. Så. Der er godt. Nu er du 6 år. Så. Hvad vil noget have? Der hvor du stod 6. Det stykke der. Ja. Så flytter vi et flag derovre. Nej. Ja. Ja. Sådan. Og så skal jeg også have en bag. Ja. Vil du have kage? Ja. Mina. Mina. Sådan. Mina. Så. Men den. Så skal jeg Oliver. Okay. Med flag på. Ja, tak. Ja, tak, kan du se. Godt. Det er godt. Ja. Sådan. Sådan. Okay. Åh, det. Åh, den, ja. Åh. Mm. Så får du det er så i dag. Det er fødselsdag i dag. Ja. Ja.
Goddag. Jeg er lige løjse. Morning. Der ligger lidt lort på gulvet. Det var med fjernsyn, det væltede i går. Jeg kan ikke forstå, hvorfor. Nej, det har man sgu svært ved at forestille. Men det virker sgu da. Det er altid noget. Ja. Ej. En god morgensmøg, det er det bedste, jeg ved. Nå, jeg er det gode. Om et liv. Ja, det har jeg haft noget liv, det ved jeg sgu ikke, men det er... Nå, men mit liv, det er ja, helt fra starten af. Jeg blev født af min mor. Det er sgu meget rart at vide. Men praktisk også. Ja, så kan jeg ikke huske meget mere. Det er mere rart i dine ører, for på den anden side af gangen, der sidder Pia Rønklar med et straksprogram, der udover at byde på endnu en omgang gæt ugens prins Pygler, og en musikquiz, hvor et af de eftertragtede straks bliver på højkant, ja, også handler om danskernes liv. Ja, hvad er mit liv? Hvem skal vi hjælpe? Skal vi begrænse os til den? Det har været som sukkerknaller eller sådan et eller andet helt mildt. Det er så straks i dag, vi er her på kanalen. Ja, ja. Det var i går den ene stol, den tippekræs, der er sådan, så røg jeg skulle lige på røv og albue ind i... Ej, da jeg slog mig ikke, men det gjorde nok en fjernsyn. Ser der sådan ud her? Ja. Nej, ja, men jeg kan ikke se ud af vinduerne. Det trænger til at pusses. Ej, hvor ser det flot ud. En udsigt. Jeg har aldrig set noget lignende. Ja, det har jeg sgu aldrig set før. Der var et hus over på den anden side. Ja, ude på lokum, der nok ligger noget lort, og ja, det er da noget værre noget, det der, men det... Men skål alligevel, det, ikke? Ja, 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 men ellers skål meget godt, synes ja, det betyder sgu noget. Ja, det var sgu da en herlig ting. Ja, den skulle jeg vel lige nu.
Nu kommer der kopi der. Er det godmorgen? Ja, det kører godt. Ja, han er blevet fodboldspillet. Ja, det. Den er helt. Så danser hun kun fra venstre? Jamen, det er æblen op. Det er der højre side. Du må ikke være med. Nej, jeg ville da bare, det var med ført hånd, ikke ligesom i gang. Det er ikke venstre side, det er der højre. Nå, det er venstre side. Ja, den er god, det er min. Og den heldige vinder er B. Andersen, Peder Lykkesvej 103, første til højre. Tillykke, Andersen. Nu har jeg først fået penge lige nu. Vi må lige hellere tælle op, om der er til en kønne på. Vi kan konstatere, at B. Andersen har anmodet om at få hjælp til at indstille sit fjernsyn. Og det vil blive udført af Tommy i dag, så det vil være noget af en overraskelse, når han står op på kanal 53. Jamen, internettet, hallo. Hvem kan logge på nettet derinde? Så kan vi lige gå ind og se på de gule sider. For Robo kan ikke huske, hvad det er, han har kaldt os. Kan I huske sin kode? Hvor det kører, du! Han siger, at han kan få det at vide. Det er hvad? Lige op. Ja. Vi har ikke den blå. Den så er ring 100 af dem. Amagerbogen herop. Ring Amagerbogen. Ja, hvad står der? Der er desværre ikke nogen hjemme. Står der. Er det ikke med kamera, det ved jeg sgu. Der var ingen hjemme. Der var ingen hjemme? Nej. Oh, shit. Fanger vi så? Nej. Hold kæft, mand. Der var en dag, jeg fik åbnet for det, tænkte, nu ville lige nå ret et eller andet, ikke? På side 2. Fanden, ikke? Kom væk. Men du skal have den der tekst op, før du kan. Ja, okay. Og så skal du ligesom langsomt og så. Ja.
Det er virkelig. Så kan jeg sgu godt forstå. Jeg glæder mig meget til det nye skala der. Så. Ja, fordi jeg gjorde den op for hurtigt. Ja. Jamen, det skal du ikke. Du skal faktisk holde den nede længe, og så kan du lige omtrække. Men du skal have teksten frem hernede, før du kan... Det er det, der var galt. God aften. Det er for Beboer TV. De skulle indstille deres fjernsyn. Ja. Er der nogen hjemme? Der? God aften. Nu vil vi tale lidt op her for at indstille dit fjernsyn, for der er nemlig også en anden årsag. Hvad siger du? Der er også en anden årsag. Der er det. Det vil sige, når man indstiller dit fjernsyn. Tak, kom ind, far. En god høg er jo ikke dårlig. Mm. Og den er ren. Ja, desværre holdt op med at drikke, men det er sgu meget rart. Jeg føler mig som en helt anden menneske. Mærkeligt. Og så skal der hedde Jensen. Jeg hedder nu Jensen. Du er et andet menneske. Nå, et andet menneske. Nå, jeg tror, jeg skulle hedde Jensen. Nej, jeg er et helt andet menneske. Se. Der er sgu en hel masse inden. Ja, og det kom til at bløde. Det var en ordentlig blodfly. Ja, det må være julen 1996. Nå, så går den ned ad bakken. Lige det kvinder maven. Ja, det er utroligt. Kan du også godt. Nu skal vi til at række hånden ud. Nu så kan vi jo ikke dreje. Ja. Det var brændende, det var brændende. Så sidder det også fast. Det er sgu da ikke til at mærke op. Så er du nok at sige, at det er jo den størrelse der. Jeg synes ikke det. Ja. Og så skal du trykke på en af de der. Så kommer der en tekst fra. Ja, ja. Og så tryk på liste, for eksempel, at lære afdelingen her. Nå, så kommer den. Det der, det kommer altså lige nu. Der er ro for ro. Ja. Det behøver I ikke at være bange for. Det er min erfaring, at en lille uges tid, så er der lavet et flot show, hvor bare man har siddet derhjemme og øvet sig i gode farve. For farven er blevet lidt forsinket, så billedet er skudt der, men farven den ligger derude. Ja. Ja, det er et fænomen, du ser, når du har lavet en lodret streg. Ja. De kan ikke finde ud af at hænge sammen. Og det bliver endnu værre, når det er inde i en videomaskine. Okay. Fordi i en videomaskine, der straffer du yderligere farven helt ned til halvdelen af det, vi gør til. Ja, ja, det var ulæsligt. Det er ulæsligt, ikke? Ja. Nu er der så sket noget siden den der mediatorboks. Ja. Det der kort er faktisk et, jeg har også fået godkendt ved Danmarks Radio. Men hvad er det ikke, du engang i tiden bruger med, da det er ude for? Jeg er ikke der. Hey!
Ja, er det det? Ja. Helt barnet? Ja. Jo, jo, vi skal nok passe. Gå hjem. Sådan. Ja. Sådan. Nej. Du må ikke snyde, siger hun. Er der forgaver her? Ja, der er tid. Ja, der er en trøje. Det var godt. Så. Ja. Der er der. Ja. Den kommer lige straks. Og dig. Der var du heldig. Ja, ja. Nej, den har også. Må se. Hold malen op. Den har også. Ja. Det gør jeg, hun har også fundet. Kom tilbage. Der er krydgrundvæg. Det kan jeg ikke. Okay. Jeg vil bare hjælpe dig. Hvorfor? Har mig ikke lige nu. Ikke den der. Du ikke den der. Så. Det er godt. Ja, hvem er det der til? Okay. Oliver. Okay. Han der. Okay. Det er til Oliver fra Mua Opa. Nej. Tina fra Hilio fra Mua. Jeg kan huske lige se, hvad Oliver får. Nej. Det er min tog. Det er min tog. Det er min tog. En ny pels. En ny pels. Og begge ny pels. Den er mindre og finere bygget end den tarme dame. Den passer ind, hvis godt. Okay, vi ser. Så. Så er du godt. Åh, det er meget flot, Nana. Vi ser fra mor og far. Okay. Tak. Mange tak. Tak. Fra Nana. Okay. Det er det. Det er fra Nana. Jeg tror ikke, nej. Mom, vil du sætte? Ja, okay. Hvad er det, Margaret? Det er tanter. 1000 tanter. Ja, 1000 tanter. Kan du se, Oliver? Fra Nana til far. Det ved jeg ikke. Lidt til julemand. Det er der ikke navn her. Er der ikke navn? Nej, nej, nej. So, Sally, how are you spending your New Year's evening? We spend the New Year's evening tonight with my husband and the two kids. With my husband, he planned to cook a Fleska style with potato, a sweet potato with what you call this? With a wine, we call it champagne. And probably the friend of my husband, his name is Ian. He lives in Almabugel, and he planned that he visit us tonight. He want to spend his New Year in this in my flat. So maybe it's nice that
He got together with us, with our kids, and after that, it could be the one to play a game. This was a nice game with my husband brought it yesterday, and with a matching candy, you know. But it's just only what you call this candy and soda. Well, and then maybe my kids also they sleep early, not a long time with spending with a New Year, because they want to sleep early, like 8 o'clock in the evening. And for me, here in Denmark, and I spend New Year, it's different from the Philippines, because in the Philippines we celebrate two times. We eat and 6 o'clock in the evening, and then at 12 o'clock we eat together with my family, and then we cook. We call it lechon, with a matching cola, matching with rice in it, and also what you call it, and also beer. And I really like the culture of the to spend the New Year to my family than here in Denmark, because in Denmark only my own family, like my husband and my two kids, but in the Philippines, all of my families and relatives and everybody's, and then they're happy because they're dancing, they're singing, and then it's too nice to hear that they're happy, you know. And then when my mother asked me yesterday night, and then she said if this is nice to spend New Year in Denmark, and then I said yeah, but it's so nice to spend New Year to my own family in the Philippines than in Denmark, because now in Denmark, because now it's just only very small, like only my husband, my two kids, and his friend, and after that just sitting in the CVN, so you know. Unlike in the Philippines, you know, you dancing and then oh singing, and then oh I really like it, and oh gosh. And then, well, my husband, he told me today, and then he says, oh, after we eat, after 7 o'clock in the evening, a couple of coffee, and then after that they drink wine, and then oh we play games. And then I said, oh okay, that's great, and what about me? And then he says, oh yeah, well, maybe you wanna watch a movie, your own movie. And he said yeah. And then his friend, he says in that game he really want to beat my husband. Maybe it's so nice that maybe I don't know if he beat him or my husband beat him too, but yeah, that's a nice story, that it's spending New Year in that 1999, so welcome to year 2000 for millennium. So okay, thank you. Yeah, you're welcome. Hi, flot. Ja, okay, så kan du godt. Meget, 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 meget flot. Og der med ørestikker til. Mm-hmm. Var det ørestikker? Ja, du kan godt have det der på, uden at have det. Ikke noget godt. Mm. Ved du hvad, den gang jeg... Der var en gård, så går du der. Sætter du dig der? Ja. Ja. Ved et spejl, og så drejer dem rigtig hen. Mm. Ikke? Så de kommer, op. Ikke? Min, den lille her. Jeg er ikke til nogen, der klarer mig i mit hår.
heroppe. Ved du, hvor der er en saks derinde? Nej, det er vist lige meget, eller hvad? Det er lige meget. De der regler, vi sådan har i dagligdagen, de gælder altså også i aften. Men i aften, så er det jer, der skal være med til at overholde dem, fordi jeg er faktisk lige så meget gæst som jer. Så børnene er jeres ansvar. Det lyder dejligt, ikke? Jeg skal nok sørge for at få dem til at synge nogle gode sange, men udover det, så håber jeg, at børnene i hvert fald også kan hjælpe jer med at huske på, hvis der er nogle regler, de ikke kan. Jeg kan lige sådan repetere det. Man må ikke gå ind i klasserne, altså de andres klasser, og heller ikke på fritidshjemmet, fordi så bliver vi meget upopulære. Det er vi ikke interesseret i. Vi vil gerne have lov til at holde fester her fremover. Og nu er det jo meningen, at vi skal være sammen og sidde og hygge os, og vi skal synge nogle sange på et tidspunkt. Så det tror jeg godt, man kan få tid til at gå med her i det her rum. Nu kommer vi til at fylde lidt mere ved bordene, end jeg havde regnet med, men så forestiller mig, at når de skal synge, så går vi ned i den anden ende. Det behøver vi ikke at svine så meget ved. Så bliver I altså nødt til at stå, når jeres børn skal synge. Men der kan vi nok stå dernede og synge. Rygning, det er jo blevet forbudt nu. Så der er slet ikke tilladt rygning mere. Hvis I næste udenfor ryger, det kan jeg jo ikke forhindre det. Men herinde er det i hvert fald ikke tilladt. Så meget kan jeg sige. Så det må vi holde fast i. Det
Søndag kan vi bare sove længe. Jeg kommer ind i varm hud og stram med sænge. Jeg har min bamse med, og jeg putter ned. Det skal ikke være sted, det er det bedste jeg ved. Jeg synger rock, godmorgen rock. Når jeg ligger her ved siden af far og mor. Jeg synger lige så stille inde i mig selv. Der er ingen, der kan høre til det. Vi ser hverdag flot, at ligner en champagne. Danser hun med sin madame, der vejer 140. Og når han skyder, tager hun ham og ender ham til tørre. Død. Hvor står der, går det godt, for vi kan lide at stille. Vi smiler ind med rummet dør, og pæsken
Hej. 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 Nej, det skal jeg ikke. Ja. Nej. Ja. Nej. Kan jeg ikke? Thank you.
Hej, kigger og slår. Til heroppe nu. Og vi kan starte med dem, der er fra 0 til 5 år.
Hvis vi starter med, der har vi delt dem jo lidt op, vi var mange i år i den aldersklasse, så vi delte det lidt op, så der var to tønder, så der er derfor selvfølgelig også to konger og to bundkonger og dronninger. Og hvis vi starter med, at ved den ene tønde, der blev kongen Nikolaj Larvi. Kan du gå herop, Nikolaj? Og for at ikke skal være løgn, så var det også Nick, der slog båden ud. Men jeg tror, vi siger bare ud. Så nu tænker du også. Det er nogle seje ord, vi har her i Norden. Så går vi videre til dem, der hed 11-15. Der var vi jo så nødt til at dele lidt op. Der bliver pigerne bønder, men drengene stærkere, så vi var nødt til at dele lidt op. Og men hvis vi starter hos pigerne, så vil vi godt se Marie Vestergaard. Hoppe. Vi har aldrig fat i navnet, så jeg fik ikke navnet på den, der fik bunden slået ud. Så jeg vil godt lige se, hvem det var. Ja, det var hos pigerne, ja. Ja, det var mobiltelefonen, der blev bunden ud. Det var sådan, var godt. Jeg fandt i bunden. Hvad hedder du? Det er Michelle. Tillykke med, Michelle. Og hos drengene, Morten Jacobsen. Og jeg blev bunden slået ud af Rasmus Blæser, er det rigtigt sagt? Ja, og så kom vi selvfølgelig frem til det, som alle de voksne havde gået og ventet på. Det der med børnene, det er jo både skalkeskjul for at få lov til at komme ned og vinde snaps. Men vi starter hos kvinderne. Jeg må lige sige, at mændene bliver snydt for deres kroner i år. Vores indkøbschef, han lagde sig syg midt i det hele. Men der kan være forvise pigerne, og her blev den vundet af Ganja. Og så skal jeg så nævne dronningen, og det blev sgu også Ganja. Ja, og hos det stærke køn, der blev vinderen Frank Larsen. Og bundkongen blev Jens Poulsen. Og så har vi, hvis vi plejer, også valgt en, som vi synes var særdeles pænt lidt ud. Og vi har valgt Emine Bøgh. Tillykke, Emine. Et lille gavekort. Ja, vi skal høre, at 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 vi skal høre, gratis! Ja. Yeah.
Jeg skal først spørge, at Poul Erik er mor. Ja. Og de er Martin Diagonio Gaieto. Da de til den borgerlige vielsesmyndighed har meddelt, at de ønsker at indgå ægteskab med hinanden, og da de nødvendige formelle forberedelser er gjort, så skal de nu i vidners nærværelse bekræfte deres beslutning. Ægteskabets retsvirkninger er reguleret i lovgivningen, og at ægteskab giver en række særlige rettigheder og forpligtelser, men det forbinder til lige parterne et forhold, hvor kærlighed, tolerance og gensidig respekt er væsentlige forudsætninger for en lykkelig tilværelse. Som Tårnby Kommunes vielsesmyndighed udtrykker jeg håbet om, at de begge har gjort dette klar, og at det er derfor en velovervejet beslutning, de nu skal bekræfte. Jeg skal nu spørge, om de, Poul Erik Almorø, vil have Marti Gaieto til. Ja. Og på samme måde spørger jeg dem, Marti Gaieto, om de vil have Poul Erik Almorø til at finde. Efter at de nu har erklæret, at vi er ægte hinanden, forklæder vi her, hvad er det ægte. Ja.
Nå, det er den, der er jo.
Den forstod jeg godt. Jeg tror til den her, til
Jeg tror lige, jeg skal have en nøgle. For lige at holde. Vi tager lige en nøgle. Nøgle, hvis. Ta-da-da-da! Til brudepar, Johnny og Lærme. Johnny og Lærme? Det står der sgu da ikke. Er det god ting? Hvem vil du have en skål? Lad Marti åbne. Hvad siger du til det, skat? Martin?
dag. Ja. Ja. Undskyld. Det er helt i orden. Jeg skulle bare lige sige, at du stadig bare. Hej, skat. Du får en lampe. Nej. Kis. Hvem er familien Kis? Jeg skulle lige. Det var sgu da ikke for vildt, at jeg kan det hele på en gang. Kæreste Marty og Polly, vi ønsker jer hjertelig tillykke på bryllupsdagen, som er alt det bedste for jer i fremtiden. Masser af de kærligste hilsner, barn, Lars, Anne, Anette, Alex, Pernille, Diana, Niklas, Philip. Det kan jeg så ikke forklare sig, at vi kommer fra Danmark, vi valgte ikke. Det er ikke nogen forklaring, fordi man er forpligtet til at lære lovene at kende til dem på gaden. Så hvis I tvivler om I må eller ikke må, skal du forklare, at I må ikke. To omgange, både til højre og til venstre. Den til højre, den går direkte til restaurant. Til, ja, der er det ikke styrbord og bagbord på den skib der. Og når man kommer op, er så lige ved cafeteria, der fælles toaletter, hvor damer de hjælper her og omvendt.
Jeg vil altså ikke hjemme her, det kan jeg godt. Det er mig ikke, at vi siger, at jeg har taget dem til Inge, de er så hun kasserer på kontoret med solbriller. Vent dog lige lidt. Vi kan ikke komme igen. Skal jeg fortælle dig om en svoger? Ja. Han skulle på sådan en indlæstur. Det ligger ligesom bag ved skoven derovre til venstre. Fordi I kommer ikke med den bus hjem. Det er helt 100% sikkert. Hvad er det?
får ingen kager. Nej, det passer ikke. Det bliver mere kastet, tror jeg. Er det tyske, hun er? Jeg skal bruge den en gang. Det kan jeg godt se. Det ligner en svenser. Det er jo her, det er en menneskeplads. Jeg har lagt øl til venstre, der ligger Østersøen. Købmand over Lolland. Og den der vej, det er så hovedvejsfinus til livet. Og så om lidt, der ved hestevogne, vi kan se, hvor markedet... Ja, sådan lidt tyk ind, men... Hvor den slutter, eller begynder der at vælge ved vej, man går fra, eller dertil. Ja, det har været en dejlig tur fra København til Tyskland, og videre gennem Tyskland til Svinowitz, grænsen der. Og det var jo første gang, jeg fik et stempel i mit pas. Men ellers har det været en fin tur, og det har også været et pænt værelse, jeg har fået. Men jeg ville godt have haft lidt højere op, og så udsigt ud over vandet. Men vi er sikkert nok alle sammen optaget. Du ser frisk ud. Ja, jeg er meget frisk. Forbavsende nok. Ja, ja, men det er jo utroligt, som jeg har sovet. Ja, jamen, ellers så går det sgu da meget fint. Ja, jamen. Ja, det går det stille og roligt. Bare se alle i bajer der, mand. Det er ikke mig, der drog den. Ja, jamen, det er jo meget fint, det her. Jeg har aldrig oplevet noget lignende.
det har jeg altså ikke. Men jeg vil gerne opleve noget tilsvarende. Ja. Hvordan har du det med snart at have følelsesdag? Du bliver jo 50, ikke? Nej, jeg bliver desværre kun 46. Nå, men så holder du dig meget godt. Ja. Helt. Meget fint. Goddag. Anna, hun kommer ind og spørger. Kære mor, må jeg gå i min kære søndagsskole? Jamen, hun tænker lidt derpå. Og hun svarer, kom hjem, for far han kommer. For han er for drukken, som du ved. Men så, lille Anna, hun kommer for sent for skolen. Du skulle have været præst. Og faren, han venter fuld af vrede. Og han spørger, hvor har du været, Anna? Jamen, ja, lille far, du ved besked. Jeg har været i min kære søndagsskole, hvor man lærer kønne ord. Og som et liv, som bare man gør det. Ja, der var kasernevagt. Der var jeg ikke på kasernen, fordi jeg var inde. Jeg lige ved siden af, hvor det var en grillbar. Men der er sagt til den anden kasernevagt. Hvis der er udrykning, så bare ring ind til grillen. Ja. Det var Jørgen, der sagde, at jeg skulle indlægges. Og min læge har også sagt det. Og jeg vil ikke indlægges. Simpelthen ikke. Jeg hader hospitaler. Så derfor vil jeg ikke blive indlagt. Så vil de have, at jeg skal på hansebus. God fanden vil jeg ej, mand. Ikke en skid. Jamen, det var da helt vildt, mand. Det. Lollipops. Jamen, du skulle til koncert med fuld armer på, mand. Men vi startede med lollipops. Så ville jeg sætte Beatles på. Det gik jo heller ikke godt. Og så... Ej, jo. Jeg skulle ind og høre Dream Theater, så siger jeg, nu skal jeg fandme varme dig op, mand, så kommer han med lollipops. Ja, hold da kæft. Jo, bare ikke at skide poserne, det regner ikke med, jeg har. Nej,
Men jeg synes, jeg føles sådan noget mærkeligt noget i mosen. Men jeg tror ikke, jeg er skidt i posen. Det må I nogen undersøge. Jeg vil bare stikke en finger ned og se, hvis den skifter farve, så har du. Nej, hold kæft. Nej, det er kræfter, der er mig helt vildt. Nej, det er for meget. Så kører den meget godt. Se. Ja. Nej. Ja. Er du ikke til de tomme flasker? Ja. Fiaskos. Har du aldrig hørt om dem? Nej. De er ro. De er ro. Er du så færdig? Hvor fiasko er det? Hvor fiasko, man. Det er sgu. Det er fiasko. Nej. Jeg åbner lige denne her. Det er da godt hus. Ja, en god vibe er jo ikke dårlig. Nej. Det er en god vibe. Ja, jeg er her. Og i morgen, Mulde, der står den jo på stegt flæske på Selsovs. Det tog sin tid før han fattede den, mand. Åh, herre. Stangen til at holde i, den var væk. Nej, jeg kan lige så godt se, men så falder jeg sgu ikke nogen steder. Det er fummefingerblodet. Det her, det tror jeg, vi vil more os over i mange år. Det helt sikkert. Hvordan var du klar for de bukser af? Åh, jo, det er nok. Jeg skal ikke se før det her. Ja, du har aldrig hørt det før. Er du klar den? Ja. Ah, okay. Så. Det er sgu da en svær opgave, det her. Jeg nåede ikke at få buksen.
Ja. Næste gang, så husk at tage bukserne af først. Ja. Ja. Ja, det var for sent nu. Det er jo, at der må være noget, det her. Ja, så. Nej, så kunne jeg godt drikke noget. Ja, så. Ja, men mindre du vil lege hest. Ja. En død hest.
Nå, så kom vi hjem til Marias. Ja. Jeg vil se, at du har levet.
Så der er ikke noget med andet gummi. Eller det er en jordbærne, der er blandet. Hvad? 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 Thank you.